Det her område, det har jeg ramt. Jeg kommer bagen mere frem, bagen kommer mere frem, bevægning kommer mere frem. Så kan det være svært at se, hvad der er, man har noget at gøre. Ja, der gør det ikke. Og det betyder, at knoglerne også bliver større, fordi musklerne hæfter.